den der på næsen. I dag skal vi have det her saft. Martin, vil du have? Altså, kig der, kig der. Au! Okay, jeg ligger den her på gulvet, okay? Og så har vi næsfar, vi lige skal... Se, hvor kig der. Det er kvalg i næse. Okay, det er fint nok. Det er fint nok. Okay, vi lever. Fuck on. Okay, vi skal bare ud det her. Vi tager den her først. Okay. Sæt mig ned til siden. Du boss! Den er fucking helt mør, man. Det er fiskefar, det er næsefar. Nå ja. Det er god protein. Det er protein. Slår du døbt den, din hund? Ja, ja, jeg skal lige... Er der ben i, eller hvad? Fuck it. Det smager ikke. Det smager også. Det smager fucking klart. Lad os gå ud til den næste. Vi skal æde lidt. Vi skal æde sådan der. Okay, fuck det. Det skal bare smage. Det skal jo spises alligevel. Ej, hvor er en klam smag. Ej, vi skal lige... Okay, spørg den uden om mad, ikke? Ja. Ej, det er meget godt det her, faktisk. Det er faktisk en god sovs, der. Fucking god sovs, der. Men fisken er sgu ikke så lækker. 6 ud af 10 sovseskala. Hvad giver vi næsvaren sovseskala? Hallo, har du dyppet den med... Nej, med sovs. Hvad giver vi sovseskala? Den her? Ja, nu. Den der? Altså, den der. Ud af hvad? 10 eller hvad? 1-10 sovskala. Jeg ved ikke, jeg er ikke sikker. Lærke eller også ikke. Den der, den er klar. Skal vi have noget vand eller hvad? Nej, jeg skal have noget vand. Så det er det værste. Prøv at smage noget svin, der er det værste, hvis det er en af de kvinde til. Det er mukbang. Nej, gud, jeg kan det der. Tag nu. Okay, du gør det, så gør jeg det. Så du har fucking klar snak her. Ja. Det er som sådan. Ah, den ikke blevet nærhed. Det er faktisk frøden. Det er god næse. Det er god næse. 10 kroner. Og du får ikke engang varmt den op. Ærligt. Fucking god deal. 10 ud af 10 sovs på skala. Ja, ja. Den der sovs, den er fandme. Den der, den er ikke så god. Jeg vil gerne lige brække mig for videospil. Martin, kom lige og smag det her. Ah. Simon, jeg skal prøve papir. Sovsæt, brødrene. In a house. Så man kan se mit pik på fucking TV. Vi skal bare blive okay. Simon, skal vi prøve at æde det hele eller hvad? Lad os lige tage lige en ordentlig mundfuld. Tag lige en ordentlig mundfuld. Ej, hvor er det? Nej, vi laver burgeren. Begge. Jeg kan vende igen. Og så dyb i det her, så... Ja. Tænd det sådan, man... Så kigger man lige lidt på. Nej, her. Ej, jeg mistede den ene. Kan jeg grifle lægsten? Stor dreng. Lækker dreng. Det er så meget sovs, mand. Nah, sovsebrød siger ikke, der er for meget sovs. Nah, hvad giver du dem? 10 frit til 10? Ej, det er klart. Det er klart. Ej! Det kommer til at fange. Nå. Skal vi koste den? Nej, vi har gættet det hele jo. Ja, I sætter det hele. Vi skal have 10 minutter. Skal I hjælpe jer? 10 minutter. Ja, kom. Nej, det er sjovt. Det smager for klam. Kameramand Ling Ling. Find det der. Ja.
Hvorfor vil han finde? Har du ikke den papir i lommen? Jeg sov så. Paper. Har du overhovedet sat det der, så du kan tjene penge på? Nej. Det smager fucking dårligt, når man har spist meget af det. Okay, altså, du bliver nødt til lige at tage en ordentlig omgang. Du har ikke spist nok. Kun for YouTube. Ja. For YouTube. Ej, det er ikke ham nu. Slut det, mand. Hvad kaster op? Hvis du kaster op, skal du også spise det. Kameramand kaster op, mand. Konsexual. Filmer. Jeg har bare brugt bukken her nu. Nej, jeg kan ikke. Hvad gik jeg? Gik jeg? Åh, hvad du laver, Slim, mand? Fem er klam. Jeg skal bare cutte nu. Ja, cutte. Vi ses. Bare cutte. Like og subscribe. Peace.